finde. Finde. Ja, hvor er du sej, dygtig du er. Finde. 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 Get it, dygtig du er. Sådan. Finde. Finde. Yeah!
Ned. Der var den. Hen. Det er fedt at se, hvad du arbejder på. Giv du her. Ja, hvor er du sej, det er de. Get it! Sådan! Finde. Rigtig. Dygtig, du er. Finde. Ja, var du sej! Dygtig, du! Er pakket? Finde. Finde. Ja, hvor er så det, du er. Finde. Ja, hvor god. Finde. Ja, Finde. Finde. Den er, den synes, det var sjov. Ja, hvor du så dygtig, du er. Finde.
Lille hyggetur inden eller efter en god træning. Fandt du en pind? Mega fandt en pind. Og den skal vi lige have med hjem. Det er sådan der nu. Nu er pinden der vores, siger Mega. Og sådan er det bare. Vi havde en rigtig god træning, godt med jer. Du var dygtig. Det var ikke sådan som normal træning. Det var bare næsearbejde. Masser af næsearbejde. Så nu er hun træt, tror jeg. Men ikke træt nok til, at hun kan få til at finde mig hjem. Vi fandt en ny pind, der var lidt mindre. Og nemmere at gå med, synes hun. Så den valgte vi så til mig hjem i stedet for. Ja, yeah, ja. Yeah.